Velkommen til Bilmagasinet og Bilbasens BilTV. Netop i de her dage løber en af verdens største biludstillinger, nemlig den i Frankfurt, af stablen. Vi har sendt Mikkel Thomsager derned for at give dig de fedeste nyheder. Her er alt, hvad hjertet kan begære, lige fra de vildeste og de lækreste til de billigste og dem, du har brug for. Og så tester Søren Juhl en go-kart for voksne, nemlig en Lotus Exige Cup 260. Det er helt sindssygt, den her bil. Og så har vi selvfølgelig nyhederne. Velkommen til. Full hybrid. Ja, det betyder, at bilen her både har en elmotor og en benzinmotor, og at den kan køre først udelukkende på elmotoren. Benzinmotoren træder først til senere. Det er faktisk ikke nogen nyhed i Lexus-sammenhæng. Det har de haft i nogle år efterhånden og på flere forskellige modeller. Det nye ved den her model, ja, det er formen. Det vi står ved her, det er en prototype, men det er prototypen til en ny 5-dørs hatchback fra Lexus. Og det kan man godt tage alvorligt. Om 2, måske 3 år, så står den her model formentlig hos forhandlerne i Danmark. Velkommen til den internationale biludstilling i Frankfurt. Her er alt, hvad hjertet kan begære, lige fra de vildeste og de lækreste til de billigste og dem, du har brug for. Følg med de næste minutter, hvor vi præsenterer de mest interessante ting fra Frankfurt. Man skal have sele på, når man kører bil, og er der en bil, man skal have sele på i, så er det den her. Det her er den nye Ferrari 458-458. En sindssygt lækker bil, som jeg simpelthen ikke kan vente med at få sele på og komme rigtig ud og køre i. En spritny konstruktion fra ende til anden. Helt ny motor med 570 heste. Masser af avanceret elektronik. Flere helt nye ting, som man overhovedet ikke har set på en bil før, end sige en Ferrari nogensinde før. Helt nyt layout herinde i kabinen. To skærme, som styrer alt på bilen. Her er ingen stilke for eksempel. Al betjeningen foregår via rattet. Det her er en drøm på hjul. Den bliver selvfølgelig vildt dyr, men hvad gør det? Det er en Ferrari. Lamborghini Reventon. Det er i virkeligheden bare en let revideret Lamborghini Murcielago. Men designet har fået så meget opmærksomhed, så den virkelig fik PR ud over alle grænser. Her står der så en åben version, og den skal så prøve at gøre kunststykket efter. Og må det ikke det lykkes. Det her er den nye Mercedes SLS, og det er det vildeste Mercedes har lavet, måske i mere end 50 år. Det er nemlig reminiscensen, eller den nye version af den berømte Mercedes mågevinge fra 1955. SLS hedder den, og den har altså mågevingedøre, og derudover er det en sindssygt hurtig og død lækker sportsvogn. AMG, det ved vi, det er Mercedes' tuningsafdeling. Men SLS'en her er den første bil, som 100% er konstrueret af AMG. Og de bruger selvfølgelig deres egen 6,2 liters V8 motor, som nu er oppe at yde 570 hestekræfter. Vel at mærke stadigvæk uden at den har turbo eller kompressor på. Hele bilen her er opbygget i en aluminiumsramme, så den er død let. Motoren er trukket langt tilbage i bilen, derfor har den en rigtig, rigtig lang front. Og så er den i øvrigt bare lille og kompakt, fordi det skal en rigtig sportsvogn være. Det her er det ypperste Mercedes nogensinde har lavet, og den skulle køre helt fantastisk. Subaru har altid været lidt anderledes, og det bliver også opfattet som et lidt anderledes mærke i Danmark, hvor det har sådan en helt særstatus. Det er nu mest på grund af Impreza-modellen, der jo har fået et fantastisk ry som rallybil. Det her er den nye Legacy, som jo er nummeret større. Og den nye Legacy her, ja, den er så blevet igen et lille nummer større end forgængeren. Den er blevet lidt længere, og blevet lidt længere mellem akserne, og det har gjort den endnu mere rummelig. Ikke desto mindre, så skulle prisen faktisk være næsten identisk med den udgående model, og den her, ja, den ser vi i Danmark allerede i år.
Det her, det er bilen, du skulle have, hvis du havde den ultimative track day bil. En Lotus Exige Cup 260, som er baseret på en Lotus Exige S, som i forvejen er rimelig hardcore, men der er nogen, der vil have det ekstra hårdt. En 1,8 liters Toyota motor lyder udenbart rimelig usexet, men hos Lotus har de smækket en stor kompressor på, og normalt lyder den 240 heste i Lotus Exige S. Men her i Cup-udgaven lyder den altså 260 heste, og den skal have nogle tæsk for at levere dem. Den her bil, den er vi hentet i Hamburg. Et stint på autobahn, det lyder udenbart som ren tur, når der ikke er noget støjisolering i den overhovedet. Men det glemmer du faktisk med det samme, fordi den her motor, den er fuldstændig sindssyg. Du er fuldstændig opslugt af at køre bilen. Det eneste skræmmende er bare, at når du kommer med 243 på autobahn, så er det ikke altid, at lastvognschaufføren har set den her lille gule bil. Forskel fra en Lotus Exige S, så er den her bil lavet specifikt til track days. Altså, den er stadig lovlig, men her får du altså et bur, så får du racersæder, som er forberedt til Hans, altså den her krav, som racerkørerne bruger. Så er der en punderstopper. Bag rattet her, så er der et ekstra racerkreds. Du får en justerbar traction control. Tæpper og støjisolering, det er flået ud. På den måde har de sparet 37 kilo. Og det betyder, at den vejer 890 kilo. Og det er ikke særlig meget, når du har 260 heste at gøre godt med. Den her bil her. Hvad skal du med den? Den er larmer sindssygt meget. Jeg har tid hos din kiropraktor, hvis du kører i den mere end en uge ad gangen, fordi den er så vanvittig hård. Det du skal bruge den til, det er, at du kan det ultimative legetøj. Den er simpelthen den perfekte track day bil. Og så er den vanvittig hurtig, hvis du kan finde ud af at køre den. Det kan de fleste. Det er helt sindssygt, den her bil.